Hvem er solen på vor vej? Det er Flemming Tange. Vi holder virkelig af dig. Hvad mere kan du forlange? Flemming er en gutt og mand, for det vi alle skåne kan. Nu i hylde Tange, med skorte og det lange. Ej, hvad er det? Sæt ham ud. Det er det, der er det.